Så blev klokken 10. Så blev klokken nemlig 10, og vi er tilbage med vores online tegneskole. Med vores online tegneskole. Og i dag er det jo sådan set fredag. Det betyder, at lige om lidt, så går vi på weekend. Det betyder også, at vi tegner ikke i weekenden. Men vi har selvfølgelig en lille overraskelse. Det har jeg faktisk ikke fået snakket med jer om endnu, dreng. Vi har en lille overraskelse til sidst i programmet i dag, hvor vi faktisk giver mulighed for at give nogle ting væk. Det bliver helt fremragende. Der er nemlig rigtig mange af jer, der har spurgt til, hvad det er for nogle tusser, vi bruger. Så det vender vi tilbage med, om ikke slagtid sidst i programmet. Vi bruger faktisk sådan nogle her. Ja, vi bruger sådan nogle der. Men dem snakker vi lige lidt om senere. Vi skal selvfølgelig i gang med at tegne. Det er Felix. Det er Silas, og jeg hedder Jimmy, og i dag skal vi, Asbjørn, jeg håber du er her, for vi starter ud med at tegne en vandmand, den du spurgte til et par gange nu, og ellers så skal vi, kan I huske hvad vi har snakket om at tegne, drenge? Deadpool. Deadpool skal vi nemlig tegne i dag, og vi skal tegne en banan, er du blevet spurgt til, og en hest, og en panda, ikke også? Men inden vi går i gang med det, så skal vi selvfølgelig lige sige, vi har fuld forståelse for, hvis der er nogle børn, der ikke er med lige nu, for vi ved jo, at statsministeren, hun holder tale lige præcis nu for jamen, børn. Jamen, kan vi ikke så ikke se det? Vi ser det bagefter. Vi kan gå ind og finde det hele igen bagefter. Vi ser det ikke lige live, men vi ser det igen bagefter, for jeg tror, det er ret vigtigt at se og høre, hvad det er, statsministeren har at fortælle børn om corona. Og det håber selvfølgelig også, I gør. Hvis ikke I ser det nu, så ser det bagefter. Og ellers omvendt, tror jeg. Godt. Farmor, vi skal tegne. Den her i tegne. Ja, den ser ud til at være lidt tør, så tror jeg, man skal skubbe dem lidt sådan her, for at få noget farve ned i dem. Det er også lige meget. Hej fra Lise, bliver der sagt. Og Milje og Magne er klar igen. Og hvordan tegner man en enhjørning? Den tegnede vi faktisk den anden dag, Christine. Så den ligger på en af programmerne, en af de tidligere programmer for ugen. Men nu skal vi tegne en vandmand. Er I klar, dreng? Har I jeres tegngrejer frem? Jeg skal lige se. Så slår vi nemlig over på det her kamera. Er du med på at tegne en... Ja. Ja? Er du med på at tegne en vandmand? Og jeg gør ligesom jeg gør i går. Så tager jeg lige blyanten her først. Den kan man nemlig godt se hernede. Og så tegner jeg op med en sort tus bagefter. Fordi så kan man nemlig lige lave lidt flere detaljer. Og sådan en vandmand, den starter jeg med at tegne en cirkel. Nej, det er, ikke, er det ikke en halv? Nej, ikke sådan helt. Fordi så tegner jeg hernede under. Nogle streger hernede. Sådan tegner jeg den ikke. Ej, du kan tegne sådan, som du vil. Husk nu, jeg viser bare noget, og så må I tegne fuldstændig, som I vil. Og det er helt rigtigt, den måde, I tegner det på. Så tegner sådan her. Den har nemlig lidt ligesom sådan nogle... Kan du lige rykke den her? Ja, det kan jeg godt. Den har lidt ligesom sådan nogle skørter-agtige nogen her. Og så er der sådan lidt... Så er sådan lidt... Nej, og du er helt med. Hvad så du har gjort? Så tegner lidt bare øjne i den. Vi laver den jo lige sådan lidt, så den bliver lidt sød. Så den ligner lidt en sød og sjov en. Og tegner en mund på den. Og så er der lige sådan nogle genskær i, sådan her. Og så har den jo sådan nogle, så har den jo sådan nogle tentakler-agtigt nogle, de her. Det er det, jeg har tegnet. Ja. Ej. Den tegner sådan her. Og så nogen skal jo kæmpe high five, fordi at Deadpool han kommer i programmet i dag. Det glæder vi os også utrolig meget til. Vi er stor, stor Deadpool-fan herhjemme også. Sådan, så tegner vi lige den op. Du skal lige bare sidde lige på her skat. Ja. Ikke også? Så tager jeg den sort tus, og så går jeg i gang med at tegne... vandmanden op. Jeg er ikke med. Jo, det kan jeg da se, du er. Ej, hvor bliver den fin, Felix. Så er det lige det her genskær oven i hovedet på vandmanden. Og dens øjne. Hvad mener du med genskær? Genskær, det er sådan, fordi den er jo sådan lidt... Den er jo sådan lidt gennemsigtig-agtig. Sådan en vandmand, ikke? Den glæder vi os til at se nogle stykker af derude. Hvad farve har de sådan nogle? Og Sille, hun er med helt fra Typerøn, kan jeg se. Hvor er det fedt. Hvor er det fremragende, der er så mange, der gider at kigge med, når vi tegner. Synes I ikke det, dreng? Jo. Det er vi ret glade for. Og vi er lige så glade, og endnu mere glade, for alle de fantastiske tegninger, de lægger ud, vi kan sidde og kigge på, når vi kigger film igen. Måske kommer der en til med i en af dem. En til hvor? Ja, altså tegning, eller hvad? Eller hvad mener du? En til er os. Nå, hvad tænker du? Er det fordi, vi har en storesøster, ikke også?
Er det, du mener? Hun vil måske godt være med en af dem. Vi har en teenage storesøster. Jeg tror ikke. Jeg tror ikke lige, hvad hun vil være med. Overhovedet ikke. Det tror jeg heller ikke. Esbjørn, der var en vandmand. Jeg håber, du kan bruge den. Det var noget med, I skulle bruge den til et projekt, eller hvordan var det? Vi skal nok tage nogle billeder af dem og lægge dem ud efterfølgende. Vi glæder os til at se, hvordan sådan er. Vi kan lige tegne sådan her. Den er jo nede under vandet. Så vi kan lige tegne et par bobler. Kan vi ikke det? Så ser det ud, som om den er nede under vandet. Det er ikke min bedste tegning af en vandmand. Men ved du hvad? Den er mega, mega fin, synes jeg. Du kan prøve at holde den op mod det kamera. Det vil du ikke, eller? Den er flottere end en. Jeg synes, I har begge to har lavet nogle helt fantastisk fremragende flotte vandmænd. Super! Det var første tegning. Skal vi så tegne en hest? Skal vi prøve at tegne en hest? Der har været rigtig mange, der har spurgt til heste nemlig. Så lad os lige prøve at tegne sådan en. Hvad var? Jeg har nærmest ikke fået morgenmad. Du har nærmest ikke fået morgenmad? Nå. Det må vi lige ændre på, at du har fået morgenmad. Mor stod faktisk op og lavede bananpandekager til os. Ja, men du kan jo ikke lide banan. Far kan ikke lide banan, det er rigtigt. Men derfor kan I jo godt spise bananpandekager. Ja, men det mætter ikke så meget. Nå. Og Silke Elia er med. Hvor hyggeligt. Tror du, det er Silke Elia fra din skole? Måske. Godt. En hest. Vi har valgt, kan man sige, at lave sådan en hest, som er sådan lidt My Little Pony-agtig, fordi vi kan godt lide at lave sådan nogle tegninger, der er lidt søde i det. Nu tager vi blyanten her igen. Og mange af tegningerne er jo bygget op af rigtig meget af cirkler. Cirkler og firkanter og trekanter og sådan noget. Den her, den er bygget rigtig meget op af nogle cirkler, så vi starter lige med ponyens hoved er en cirkel her. Jeg tror, det var kroppen, vi startede. Kroppen, det er nemlig også en cirkel. Den laver vi her lige nedenunder. Den er så lige lidt større. Sådan der, ikke? Så skal vi have bundet det hele sammen. Sådan der. Så skal den lige have et lille sådan en mule. Den laver vi sådan her. Laver som sådan en spids ud der. Og så skal den have et øre heroppe. Som stikker op der. Jeg er ikke engang med hovedet. Nej, jeg kan lige tage. Ej, kan du ikke lige tegne det for mig? Ej, nej, Silas. Og hvad så? Hvordan tegner det der øre? Ligner den. Som sådan en halvcirkel, der lige stikker lidt op. Lidt ligesom Batman. Ja, perfekt. Og så lige lave sådan en lille kant ud der til mulen. Mm. Og så laver vi et stort øje. Nu må jeg lille pågående sige, at jeg har en stor øjne. Lige nu ligner det faktisk lidt en badeand. Men det skal vi nok få ændret på. Jamen prøv lige, jeg kan. Hvad kan du ikke skrive? Prøv at se, jeg skal. Det er mulen. Og øret skal være lidt herovre. Jamen, det er højt. Ja. Sådan er det ikke. Ikke. Godt, og så skal vi have, så putter vi lige nogle ben på, den har. Jeg har ikke engang hvor mange, med kroppen. Hvor mange ben har en hest egentlig? 4. Men når vi ser sådan nogle dyr stå for siden, så ser man lige det ene ben her. Og så er det andet ben sådan lidt her bagved. Og det er jo egentlig, det er firkanter, faktisk, man tegner. Og så tegner vi. Jeg har ikke engang med på. Nej. Men det er fordi, du har tænkt skæld. Hvad var det, der stod på den der? Den putter vi på til sidst, men der har jeg også skrevet rigtig god weekend. Det er fordi, det er fredag i dag. Prøv at se her. Og så tegner jeg sådan en firkant her. Ikke lige så lang som den anden. Det ser underlig ud. Okay. Alva tegner med. Victoria på 4, hendes mor er også med. Og så er nogen, der spørger, om vi kan tegne Tintin og Terry. Kan I huske, hvem Terry er? Ja, den der hund og jo, ham der. Jo, det tror jeg. Prøv at se her. Nogle firkanter. Ja, lige præcis. Firkanter ned her. Og en firkant ned her. En firkant ned her. Ikke helt så stor som den anden. Og herovre bagved. Fordi så skal jeg lige vise, hvad der sker her. Så skal vi nemlig lige lave sådan, at det hænger op til sådan der. Der laver vi lige sådan lige en lille cirkel ind. Op til rumpen på hesten. Og så kan man se det andet ben herovre bagved. Far, så nu har vi lavet den her nu. Altså sådan. Jamen, skal ikke være så hård. Vi skal gøre sådan her. Så kommer der farve ud i. Kan du se, så begynder at løbe farve ned? Yeah. Det må du gerne gøre. Stille og roligt. Det havde jeg lavet rigtig meget. Godt. Vi skal fortsætte med, men du skal lige være med at larme sådan, men man kan godt gøre det uden at larme. Så fortsætter vi lidt med, så skal den selvfølgelig have næsebor. Og den skal smile lidt. Det tegner vi mere op med. Så skal vi have puttet noget hår på.
Sådan der. Og noget hår her, der går ned bagved. Og krøller lidt op her. Og krøller lidt den her vej. Så er My Little Pony, de har nemlig noget rigtig fint hår. Ej, det tænker jeg faktisk er lidt træls for os alle sammen at høre på de der duber dit der. Det gør vi lige bagefter så, ikke også? Mm. Og så har de nogle store haler. Martin og Ia Marie sidder endnu en gang tryllebundet side om side og tegner på liv og løs. Hvor er det simpelthen så dejligt at høre. Ej, nu kom der lige pludselig vildt meget lys. Ja, men det er jo solen, der kom nok, der gik nok en sky fra. Så skal vi lige tegne sådan en stor, stor hale. De har tit sådan nogle flotte, flotte haler. Sådan nogle, ponyer og der, ikke? Ja. Og nogle krøller på her. Og nogle krøller på her. Sådan der. Du har tegnet håret. Nej, hvordan er det, du har gjort? Jamen sådan, som vi har siddet og gjort, skal. Men nu har du lige siddet og pumpet med den der tus der, så det kan jo være, du lige misset bare lige lidt. Ja, lige præcis sådan der. Og du fik en finger. Er klar? Så tegner vi den lige op her. Sådan vi kan gå videre med... Okay, tak. Jo, det kan du. Du har vist mange, mange gange, hvor god du er. Vi har masser af programmer i hvert fald, hvor du sidder og tegner helt vildt flot. Så tegner vi et stort øje her. Og så nogle My Little Pony, de har jo... De har jo, hvad hedder det, øjenvipper. Så kommer der lige på øjenvipper fra øje over på den anden side. Og der er noget... Kan I huske, nu kender I snart alt det der med, at man laver sådan lige lidt skær i øjnene, ikke også? Se der. Og øret. Så laver vi lige sådan en lille en her ind i øret, så det ser ud som om, der er lidt hak ind i det. Så kommer der noget hår ind her. Ja, der var der en skat. Der. Og rundt. Der. Perfekt. Og så se min mega flotte hest. Ja. Jeg kan sige en lidt tyk en måske. Hva? Vi kan lave en lidt tyk hest. Nej, det der op, det er hovedet. Nå. Og så går den der op til rumpen. Og kommer rumpen ned her. Og så den store flotte hale. Okay. Rundt der. Og der. Ej, jeg er dårlig til at tegne. Ej, det er simpelthen en røverhistorie. Og hvordan er det nu, man bliver bedre til ting? Det har vi også snakket om rigtig, rigtig mange gange. Det kan være, at I derude også efterhånden har hørt, at vi har sagt det nogle gange. Hvordan er det, man bliver god til ting? Vi øver sig. Og vi sidder jo egentlig her, fordi vi godt kunne tænke os at lave nogle flere tegninger og blive dygtige til det. Fuldstændig. Ligesom alle de andre børn, der sidder med. Jeg må gerne spise den her lidt mere. Du må gerne spise den der. Der er jo en blyantspidser lige der. Så glæder vi os rigtig meget til at se nogle farver på de her My Little Ponies, ikke også? Mm. Fordi de kan komme i mange forskellige farver, og nogle gange så har de også sådan nogle mærker på, tror jeg. Kan de ikke det? Vi har ikke set så meget Little Pony, har vi det? Jo, jeg har set. Du har set meget af det, så du kender nogle af dem. Ja. Men her var i hvert fald en My Little Pony. Så tager vi en, måske en lidt let tegning. Det kan ikke blive okay. Spidset i den her. Åh, det tror jeg godt. Den er for lille. Nej, det tror jeg ikke. Felix, min den er... Nå, det er fordi, der sidder noget i klemme hernede, tror jeg. Det skal vi lige have. Nå, der kom den. Godt. Felix, min der er nemlig en, der er flere omgange har spurgt til, om ikke vi kan tegne en stor banan. Så nu tegner vi en stor banan. Er I med på det? Hvad? Er I med på at tegne en stor banan? Ja. Fedt. Den kommer her. Så hvor langt jeg nåede med den her. Ja. Så tegner vi først lige... De har jo sådan en... Der, hvor man knækker dem af fra klaserne. Der sidder sådan en... Det er lige sådan en slags cirkel her, og så går den ned. Det er den her, det er den her stængel her. Den kommer sådan der. Den kommer sådan der. Og så har bananen, den har jo sådan lidt den her sjove form her, ikke? En bananform. Så går den her. Så er den tit sådan lige lidt sort herude inde. Og så er der sådan nogle, de her, når man trækker i den, og piller den. Så det er sådan der ud. Men drenge, det har jeg sagt til Inge, det gør vi lige lidt senere, ikke? Det behøver vi ikke sidde og gøre nu. Det kan vi lege med bagefter, når vi er færdige med lige at være på fjernsyn her. Og nogen, der spørger, om vi kan tegne en stor håndbold. Og det er sjovt, vi er jo glade for håndbold herhjemme også, fordi vores storesøster, hun spiller rigtig, rigtig meget håndbold. Og James Bond, er der nogen, der spørger, om vi kan tegne? Hvem er det? Oh, ja. Hvem der spørger, om vi kan tegne James Bond? Jamen, det gør Lars Østergaard. Hvem er James Bond? Hvem James Bond er? Ja. Ja.
Det beklager jeg derude. Der er åbenbart noget opdragelse, jeg ikke har fået gjort godt nok. James Bond, han er sådan en agent, en superagent. 007, har du aldrig hørt om ham? Nej. Agent 007, nej. Jeg har kun hørt om Cherry. Hvor den er. Ja, det er en stor banan. Sådan ser sådan en ud. Så tænker jeg, vi går over til at tegne en panda. Ikke? Den er der nemlig også flere, der har spurgt til. Så tager jeg lige min blyant igen. Og så tegner jeg sådan en. Og vi kan så godt lide de der sådan lidt søde. Nej. Lidt søde dyr. Kan vi ikke det her med? Nej, vi skal have en rockgitar. En rockgitar. Den tegner vi en anden dag. Men jeg har i hvert fald fundet sådan en, jeg synes er en sådan lidt sød pandabjørn. Den sidder nede i nogle bambusser. Så den kommer her. Den tegner også lige op igen med blyanten her. Og den starter også med at have et stort rundt hoved, ikke? Det har dem. De har det. En cirkel. Så alle kan se det. Og så har den jo to cirkler her som ører. Sådan der. Ja, ikke? Og Kasper, han skriver, at Alva, hun vil gerne lære at tegne tubel. Ved du hvad, Kasper, jeg tror faktisk, at vi er ved at have samlet sammen til at kunne lave sådan en hel temadag bare med superhelte. For der er rigtig stor efterspørgsel på alle mulige superhelte. Så må ikke vi gøre det i næste uge, så laver vi en dag bare med superhelte. Fedt. Og James Bond bil. Ja, Olaf fra Frost, ham er der også flere, der har spurgt til. Ham tager vi også. Ham har vi i hvert fald puttet på listen. Han er jo underlig. Han er lidt skør. Nå, så skal vi have den her panda her. Og de har jo sådan rundt om øjnene. Det er jo ikke deres øjne, men de har sådan her. De minder lidt om nogle cirkler, dem der, ikke? Det er jo der sådan er farver i panden. Jeg glæder mig til at se, når I putter farver på dem, hvordan de kommer til at se ud. Det er der dens øjne. Se, den ikke allerede nu så ud. Gør den ikke det? Og sådan en lille næse her, som er sådan en lille firkant. Agtig. Det er mikrofonen, så den behøver du ikke sidde og dab til. Vel, det kommer til at larme ud i hovedet på folk, tror jeg. Og så skal den jo lige se lidt sød ud her. En lille smil. Nå, det er en fin Felix. Og så har vi, så sidder den nede. Ej, ikke lige på den her. Der gør vi ikke lige på den her. Hvorfor? Jamen, fordi den har det der sort rundt om øjnene, så kommer det til at se underligt ud, hvis vi laver alt for meget af det der. Og så sidder den ned. Ja, så laver vi lige nogle store fusser her. Jamen, jeg er ikke engang med på kroppen. Nej, men den har jeg slet heller ikke tegnet endnu. Så det kan jeg godt forstå, du ikke er. Jeg laver lige fødderne først. Fordi så laver jeg nemlig kroppen her bagefter. Den skal være meget større. Ja, sådan. Og så kommer numsen lige der. Mellem fødderne. Og så har den lige den lille mave. Går lige over her. Det er fordi, den har jo også, den har sådan lidt farve. Sådan en, der er jo lidt sort og hvid i sådan en, så jeg glæder mig til at se, hvordan det ser ud. Det er ikke engang, så stod. Nej. Der findes her. Og så faktisk også kommer resten af kroppen lige der. Sådan, ja. Det er rigtig flot, Felix. Og så armene, dem kan vi ikke sådan rigtig se. De... Ja, der findes også brune pandaer. Og så er armene deroppe af. Så gør vi sådan her ind i fødderne. Så laver vi lige en cirkel, to, tre og fire cirkler inden i en. Prøv at se, hvordan jeg gør det, skat. Sådan der. Ligesom træde puderne på dyrene, ikke også? Og så tegner vi lige den op med sort. Og så tegner vi lige nogle... Men det er så fint. Du er helt med. Ja. Jeg er ikke engang med på armene. Jeg synes, du er rigtig, rigtig godt med. Der er ikke... Hvorfor er der ikke det er bare sådan lige nogle streger, fordi de sidder sådan over bagved. Så kan man ikke sådan rigtig se dem, vel? Hvor er bambus? Den kommer. Og så bare fuserne her. Og træde på. Wup, wup. Sådan der. Træde på. Ja. Nu laver og maven. Har du lavet vandfald nu? Ja. Jeg håber selvfølgelig også, at alt det her tegneri giver anledning til alt muligt andet tegneri og kreative udfoldelser. Jeg har bare lyst til at tegne vandfald, fordi jeg lige kom. Og Henrik, han siger, at Gry, hun spørger til, om vi kan tegne Anna og Elsa endda. Der er lidt forespørgsel på noget fra hele Frost-universet, kan vi godt høre. Så det er godt, hvad vi skal samle op, eller så skal vi lave sådan en hel prinsesse-ting en dag. Nej, prinsesse. Og så sådan nogle bambusser her. Det er sådan nogle firkanter sat sammen. Og så lige med sådan nogle trekantagtige nogen her på, som er bladene, ikke? Jeg er ikke med. Hvorfor er du ikke med? Nu kan jeg høre vores kat fylde ud.
Er du ham ordentligt? Så sidder han her i en lille skov af bambus. Min panda, den flyver. Flyver han? Jeg kan se. Hvor er jeg, hvor sej. Ej, jeg kan se, jeg er simpelthen så fint. Ja, ja, det er fordi, du står på den her side. Kommer du over og sætter dig igen, Mads? Jeg prøver at se, din panda, den er simpelthen så fint. Ja. Og se, når du hopper sådan rundt, så står det hele lige og gør mig lidt skat. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Godt, det var det var pandaen. Og så skal vi til det. Så skal vi til at tegne Deadpool. Det glæder jeg mig lidt til. Er I ikke også det? Jo. Også fordi vi spiller jo Fortnite herhjemme, og der er vi jo i gang med vores Deadpool Challenge, ikke også? Og vi har fået hans backpack, så det er vi rigtig, rigtig glade jeg for. Jeg har ikke fået den. Har du ikke? Nej, du mangler lige den sidste del af sidste opgave. Jeg kan lige tage det. Nej, det må du først. Hvad skal man? Man skal lige smadre en hel masse materialer, men det tror du godt på mig. Tror du godt på mig? Jeg får ikke materialer, jeg har hugget nogen ned. Nej, det er ikke det, det er ikke det, man gør. Det er ikke det. Det snakker vi om bag. Nu skal vi se at tegne Deadpool. Og igen, så har vi fundet ham i sådan en lidt børnevenlig version. Nej. Jo, det har jeg faktisk. Han starter også med at have et stort rundt hoved. Vi får rigtig øve os i at lave cirkler. Ikke? Og så på toppen af hans hat, der har han lige sådan, nærmest sådan lige en lille knop. Ikke? Den er der. Og så har han sådan nogle... en slags cirkler. Det er faktisk nærmest lige mere sådan lidt citronformet-agtig. Her ved øjnene. Ja. Ja. Er du skæv? Skiver det skal. Så bare prøv at gøre det igen. Men ej, du gør det ikke. Se her. Og så har han inden igen. Ja, men det er godt set. Der sidder en masse derude og kigger med. Så vi to, vi kan jo bare tegne videre bagefter, ikke også? Så har han inden i de her citroner der, der er der sådan nogle halvcirkler. Upti, det er hans øje. Hvorfor skal alting være så børnevenligt? Ja, det er fordi, jeg tror, det sidder rigtig meget. Så tegner vi Deadpool backpacken. Ja, vi tegner, fordi han har egentlig ikke lige backpacken på. Jeg tegner sådan, han står med sine svær i hånden, ikke også? Jeg tegner sådan, han står med svær i hånden. Okay. Og så er der lige de her streger her igennem hans maske, de går sådan her. Så skal vi tegne hans krop. Den går lige, den er ikke, han, når vi laver de her sådan lidt børnevenlige, så har de sådan lidt nogle små kroppe. Så har han et bælte på. Og hvad er det, han har i sit bælte? Kan I huske det? Den knive. Ja, dem har han jo i backpack. Men han har faktisk sådan nogle små, firkanter her, som er sådan nogle tasker. Men han har jo også knive. Jamen, de har en kniv i bæltet, eller hvad? Ja. Og det kan jeg ikke huske. Så prøv at se hans ben her. Det er sådan nærmest nogle firkanter, vi lige laver ned her. Nærmest nogle firkanter. Den ene. Og den anden side. Det ligner bare sådan et eller andet barn, der er klædet sig ud. Ja, det bliver sådan lidt sød faktisk. Det bliver lidt sød. Og en, der spørger, om vi kan tegne Bruce Lee og SvampeBob firkant, sagde jeg det lige før. SvampeBob firkant. Og så lige hans fødder. Hvad med armene? Ja, de kommer vi til, skal. Nu tegner vi ham lige op her. Og hans fødder. Sådan der. Og bæltet her. Så skal vi lige have lukket hele vejen rundt der. Der er sådan nogle trekanter på med en knap på. Trekanter med en knap. Trekanter med en knap. Trekanter med en knap. Og så er der lige sådan her inde i, der er der sådan en streg ned igennem og en cirkel inde bagved. Ej, det går skidt. Går det skidt, skat? Ja. Så det går det. Og se her, så har han på sin trøje, har han sådan nogle takker. Ja. Sådan der. Ja, ikke? Perfekt, skat. Så skal vi have nogle arme på. Og det er nogle firkanter, der går ud sådan her. Hvorfor? Det er fordi, så dem kender vi. Vi kender firkanter. Så er de nemme at tegne. Og så er der lige en streg på der, og en streg på der. Jeg har ondt i mit håndled. Har du ondt i håndledet? Jeg har tegnet for meget. Vi har også tegnet lang tid nu. Også mig. Han har flashbangs i bæltet, skriver Osvald til os. Åh ja, det har han nok. Hvem er Osvald? Han gerne. Han ene hedder Osvald. Flashbangs, hvad er det? Ja, det er nogle granater. Tror jeg. Hvem er Osvald? Jeg ved ikke, hvem Osvald ligesom, det er. Ligesom den der pige fra Fortnite, der hedder Kaboom. Ja, lige præcis. Se, så tegner vi lige hans hænder. Ja, det er sådan nogle små firkanter. Ja. Sådan. Skal de ikke se fast på hans arm? Det gør de også. Jamen, jeg kan ikke se. Sådan. Kan du se det? Nej, det gør jeg ikke så. Og så tegner vi den anden hånd. Det, og han ser ud, han ikke tegne de der han gør sådan her. Han gør jamen, sådan jeg her. Kan ikke tegne det. Prøv at se, skal jeg vise dig et trick, man kan. Så man gør sådan her.
det her, det er helt okay. Så ser det ud, som om man har en knyttet hånd. Så det vigtige, det er jo selvfølgelig, at vi får tegnet hans. Hvad hedder de der svær, han har? Ved I det? Er nogen, der ved, hvad de hedder? Sådan nogle svær, som Deadpool han har? Nej. De hedder katanaer. Ikke også? Og lige en firkant her. Og en lille firkant det her. Det er bare en firkant. Ja. Og her er en firkant her. Sådan. Sådan. Så går der en firkant op. Ja. Faktisk en trekant. Nej, det er en firkant, men den er sådan lige lidt heroppe i toppen. Der er lige sådan lidt skrå. Jeg er ikke engang med på hænderne. Felix? Prøv at kigge. Du er så godt med. Du er simpelthen så godt med. Jeg er så svært. Mm. Og så. Og nu følger jeg dig, fordi han skal holde den. Ja. Og så kan man lige lave, hvis man vil, så kan man lave sådan nogle trekanter her. Eller sådan nogle herinde i håndtaget her. Ikke? Katanas. Det skriver Troels, han sidder også og kigger med. Nemlig. Det er nemlig rigtigt, det hedder Katanas Troels. Tak fordi du kigger med, det er dejligt. Og sådan der. Perfekt. Så er vi klar til at tegne ham op med sort, er vi ikke det? Nej. Det, du kan bare tegne videre. Jeg begynder bare lige at tegne op med sort, så dem, der sidder ude og kigger, de nemmere kan se det hele, ikke også? Hvorfor har han egentlig sådan en dut op? Ja, jeg tror lige, det er sådan at toppen af hans maske. Så. Ja. Og hvad farve er det nu, han er ham der? Ham Deadpool. Er der nogen, der husker det? Han er rød og sort, ja. Han er rød og sort. Så det glæder mig utrolig meget til at... Men du er da kommet helt til skade. Hvad er der sket med den lille skat? Jeg har fået en vildt. Er tegn eller hvad? Ja. Nå. Så ved du hvad, så er det jo sådan set godt, at vi holder weekend i dag. Tænker jeg, ikke? Så behøver vi ikke at lave alt det, vi skal lave. Ej, vi er også, så er vi også fri for skole og sådan noget, ikke? Nej. Så holder vi helt almindelig weekend. Og det er jo fredag. Så vi skal hygge os og se Disney Show eller der, ikke? Det glæder jeg mig til. Jeg tror, vi skal handle lidt tidligt, så ikke der er så mange ude i. Ja, det kan da godt være, at vi skal handle lidt tidligt. Vi plejer at handle om aftenen. Ja, vi plejer at handle lidt sidst på eftermiddagen. Mm. Men det kan jo være, at der ikke er så mange derude nu her. Det ved vi faktisk ikke. Fordi? Ja, fordi der er mange, der går hjemme, tænker jeg. Mm. Og der er også nogen, der spørger, om vi kan tegne... Baymax fra Big Hero, tænker jeg. Baymax? Ja, må ikke det er den, de mener. Han hedder ikke Max, han hedder Baymax. Baymax. Og han sagde det lige lidt forkert. Ja. Ham putter vi i hvert fald rigtig, rigtig gerne på listen, sammen med alle de andre. Du mangler noget lige der, hvis der er det slet. Ja, sådan der. Nå, der eller hvad? Nej, ikke der. Lige der, hvis han siden, det der firkant. Nå, der. Sådan der. Okay. Så var lidt dumt ud, der var et hul der. Åh, ja. Sådan her. Det er en anden svær. Hvad gør du der umage? Ja, det synes jeg, jeg gør. Jeg kan se, Lars han spørger, om der er tegneskole i morgen. Nej, Lars, vi holder faktisk, vi holder weekend. Og så er vi på igen mandag kl. 10. Mandag kl. 10, så er vi egentlig sådan. Jeg ved godt, at vi tegnede både lørdag og søndag i den forgangne uge, men det var egentlig der, vi lige gik i gang. Og var egentlig ikke lige klar over, at det ville stikke af, som det har gjort. Så vi forestiller os, at vi kører en almindelig skoleuge, arbejdsuge igen næste uge, hvor vi så tegner hver dag kl. 10. Det er i hvert fald vores intention. Så se her. Det er jo Deadpool. Ham glæder jeg mig utrolig meget til at se alle jeres bud på. Godt. For så lige at vende tilbage til nogle af de spørgsmål, vi har fået. I forhold til de tusser, vi bruger. Jeg bruger nogle tusser fra et firma, der hedder Nøgeland, som er sådan nogle vandbaserede tusser, som er genopfyldelige. Og jeg er faktisk så heldig, at jeg får lov til det, ikke reklame eller noget for. Men jeg har sådan her 10 sæt af dem her, som er sådan en lille pose, som måske nogen af jer har lagt mærke til, at drengene de sidder med. Og der er sådan en lille, smag af lidt farver fra dem i... Bare lige sådan her. Og dem vil jeg gerne... dem vil vi gerne... Der er ikke flere hernede. Dem vil vi gerne give væk. Ja, skal vi ikke det? Jo. Kunne det ikke være fedt? Det skal være sådan en lotto eller noget. Ja, sådan ikke en slags lotto. Jeg tænker, at vi gør det, at på mandag... Hvem kan tælle hurtigst til 10? Hvem der hurtigst skal tælle til 10, de får... Ej, jeg tænker, at vi gør det, at herinde i kommentarsporet, der må I rigtig, rigtig gerne lige kommentere, hvem I tænker... der trænger til at tegne lidt, så må I selvfølgelig gerne like videoen,
Og I må også rigtig gerne dele den. Og så blandt alle de gode forslag, der er kommet. Hvis I liker videoen, så får I ikke nogen. Nå. Vi skal opføre os ordentligt. Jeg skal få 100.000 likes. Ham med sværdet, vi lige har tegnet, han hedder Deadpool, Anne. Han hedder Deadpool. Så gå ind og kommenter, hvem I tænker, der trænger til at tegne lidt. Der? Nej, det er ikke din. Din, den ligger lige der. Ja. Og så del rigtig, rigtig gerne videoen, og like også rigtig gerne videoen. Og så på tirsdag, eller på mandag kl. 10, når vi går i gang igen, så siger vi lige, hvilke 10 vinder vi har fundet. Det gør vi, hvis vi finder sådan en generator til at trække lod blandt alle de kommentarer, sådan noget, der er herinde. Og det larmer lige helt vildt, skal vi vende lige med at se. Der var en, der hurtigt til at tælle til 10. Så det vil vi gerne, så giver vi sådan nogle her væk, og så kan man sige, så kontakter jeg selvfølgelig bagefter lige for navn og adresse, og så sender jeg sådan en her til jer. Kunne det ikke være meget cool? Jo. Nu har vi lavet det i en halv time. Nu har vi nemlig lavet det i en halv time, det har været et langt program i dag. Og vi vil også sige tak for nu, og så vil vi ikke tage mere af jeres tid. Vi håber selvfølgelig, at jeg synes, det har været sjovt, og I har været glade for at være med. Silas, vil du lige trykke på den her, så vil vi nemlig lige lave sådan en, hvor der står. Mette, du har vundet. Rigtig god weekend, og tak for i dag. Kan det godt. Vi ses. Hej hej.